Vi skal finde ud af, hvem der er stærkest. Om det er københavner, eller om det er jøder. Vi har Jimmy herovre, som er... Hvem er stærkest? Jeg er den stærkeste jøde. Og han har sagt ja til at prøve at spise en habanero chili. Jeg glæder mig absolut ikke. Man skal ikke snakke så meget, man skal gøre det i stedet for. Kan du smide en ledertrøje? Ledertrøjen, det er også nyt i Jylland. Så lad os nede, lorten. Skål! Jeg føler mig tom indeni. Det er som om jeg hører fugle, ligesom Bubber. Jeg har det som om jeg gerne vil flytte ud af vinduet, eller hoppe ud af vinduet. Må jeg få en til? Har Jimmy spist to? Ja! Okay, det er fucked up. Jimmy? Fuck, det sveder nu. Og det er godt i maven. Vi skal ikke have flere. Er du sikker, Jimmy? Jimmy, er du okay? Nej. Det er det, vi kalder idioti på åbenskærm. Jimmy med jer pisto. Jimmy! Jimmy, han går over sættet. Hvad betyder det? Jimmy er på vej ud. Jimmy! Den jyske overmodighed at spise to chilier, det viser sig ikke at være nogen god idé. Det vil jo så sige, at københavnerne er bedst. Fuck, hvor sødt.